befinder vi os i slutningen af den kolde krig. Samtidig så befinder vi os i midten af det farverige 80'erne. I Danmark har vi folketingsvalg, og i USA er der præsidentvalg. Den 31. i 12. 1984, der bliver du, Jesper Lavn Frederiksen, født heroppe bag os. Ja, du er født nytårsaften, Jesper, og faren vælger at lade dig og mor blive på hospitalgangen alene, så han kan tage i byen. Hvor må du arvede det festgen fra? Kom med. De første år af din barndom, der bor du herude på Hejredalsvej, sammen med mor, far og Jakob. I bor faktisk lige herom, i nummer 44, bag her. Jesper, det her det er ikke hvilken som helst kirke. Det er nemlig Brabrand Kirke, og det er den kirke, som du blev døbt i. Jesper, efter Brabrand, der førte dig, mor og Jakob ud til Studstrup på Lommevej nummer 5. Her der får du interesse for høns, og du begynder at blande på Skærens skole. Derudover så får du 4 andre brødre. Glæder til opholdet. Hvornår kommer den bus? Hvad siger du, Jesper? Hvornår kommer den bus? Den kommer snart, Jesper. Jeg må så tage en af dem op, og jeg kan godt lide at sidde og snakke med dyrene, selvom de forstår ikke en pind af, hvad det er, jeg siger. Ikke desto mindre kunne man dog mene, at dyrene trods alt har en større forståelse end Jespers klassekammerater. Nogle af dem synes, det er åndssvagt. At så begynder de at sige, at jeg har hønselort under fødderne. Og Jesper, i 2007, der startede du her på Aarhus Akademi. Her, der går du i 2 år og får en kæmpe vennekreds. Mange af de venner ser du stadig i dag, og mange af dem er også med i aften, nytårsaften. Kom med. We go hide away in daylight. We go undercover, wait up the sun. Got a secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Everyday people do everyday things, but I can't be one of them. I know you hear me now. We are a different kind. We can do anything. We could be heroes. We could be. Jesper, du har elevrådet i 2 år på Aarhus Akademi. En af de ting, du fik indført, det var på planteopskolen. Det er fedt. Og Jesper, det er sådan her, vi kender dig allerbedst. Skål. Jesper, det var så. Vi kender dig som en utrolig arbejdsom person og en arbejdshest. Nej, fuck. Jesper, det er ikke nogen hemmelighed, at du bruger kolossalt mange timer på Q8. Du er enormt dedikeret til det arbejde, du udfører. Og jeg tror, vist at jeg kan sige, at vi alle sammen sønder den tilgang, du har til arbejde. Skal vi ikke lige gå ind og kigge på din station? Bare lidt. Hej. Kan jeg ikke få en kop kaffe? Ja, hvad skal du? Det er selvfølgelig. Gå, så. Vi lægger verden ned. Og hele universet med. Hey, Jesper, der sidder lige for en kop kaffe. Vi kunne bygge Babelstårne lige så højt som op til himmelen. Sejle rundt i satellitter ude midt i stjernevrimlen. Hvad fanden er det ikke så
Det er fandme ikke i orden. Jeg giver Jørgensen set det. Nu er han blevet gal. Jesper, god set. Ja, for pokker, ham er jeg godt nok glad for herude. Ja, det skal lyde. Kæmpe stort tillykke med de 30 herfra i hvert fald. Kæft en lortestation, mand. Og koldt her helvedes herude. Jeg vil hjem til Valdemarsbæk. Jesper, her så du lige lidt video med, hvad mig og Mikkel vi kunne strikke sammen om, hvad der sådan rører sig, og hvad der interesserer dig, og lidt om dit liv. Jesper, vi har lavet den her video her til jer for dig, fordi vi elsker dig som storebror, og vi synes generelt, du er en fantastisk person. Vi ved jo, at hvis vi ringer til dig, så er du altid klar på at drikke en øl sammen med os. Om det så er i Odder, om det er i København, eller om det er i Malmø, så er du altid frisk på at holde en fest med os. Og det er vi virkelig, virkelig glade for, Jesper. Vi elsker dig også, fordi at vi bare kan komme ind i din lejlighed, drikke din øl, spise dit mad, og så være sammen med dig. Lige når det passer os. Du er altid frisk. Der er altid åben oppe i Jesper den Røde Sule. Så Jesper, det vi egentlig bare prøver at sige med den video her, det er, at vi forsøger at sige tak. Fordi vi holder rigtig, rigtig meget af dig. Ja, lige præcis. Så et kæmpe stort tillykke med de 30 år herfra, skal jeg i hvert fald vide. Vi havde ikke regnet med, at du blev 30. Ingen af os, tror jeg faktisk. Nej. Så vi troede faktisk, du blev i 20'erne. Men nej, sådan skulle det ikke gå. Næste gang, Jesper, du har rundt fødselsdag, der er det altså 40. Glæd dig til det. Det går hurtigt. Jesper, vi vil bare sige, nyd den her aften, som du har i aften. Og nyd, at du endelig er blevet 30 år. Fordi du har en masse fantastiske venner og brødre, der holder af dig. Og Jesper, det er jo ikke nogen hemmelighed, at du har en kæmpe vennekreds. Og der er en masse af dem, der har været forhindret i at komme i aften. Men vi synes ikke, at de skal snydes for at sige tillykke til dig. Så her Jesper, her kommer nogle af dem. Nyd det. Hej Jesper, jeg er ked af, at jeg ikke kunne være der i aften, men festen er også god her. Og der er jo en grund til, at du er født nytårsaften, samtidig med at vi drikker champagne. Og det er jo fordi, du både er et godt knald og fyldt med brusende energi. Skål! Goddag, hr. Lav. Lidt ærgerligt, at jeg ikke kan være der på aftenen, hvor det sker. Men når du bliver 30 år gammel og bliver gammel, ja, så må du have en god fest sammen med alle dine gode kammerater og din familie og venner. Tillykke med fødselsdagen! Hej Jesper. Tillykke med fødselsdagen. Hvad er det, man siger? 30 år, 30 shots. Ej, jeg vil bare sige, jeg håber, du har en fantastisk aften. Med alt, hvad du fortjener. Og jeg glæder mig rigtig meget til at møde dig og sige tillykke og alt det der. Skål. Hej Jesper, tillykke med de 30 år, håber du får en fantastisk dag. Kom ned i kasket, Karl, og få en uge, jeg giver. Hej Jesper, tillykke med fødselsdagen. Som du kan se, så er jeg lige ved at tanke noget kvalitetsdiesel her ved Uno X. Men hvis de nu skulle have tilbud på fødselsdagskage ved Q8, så vil jeg godt give 2 for en 20'er. God aften, god dag og godt nytår.
Hej Jesper, en stor hilsen her fra Lene Aarhus Akademi. Tillykke med den store dag. Håber du kommer op for en kop kaffe en dag. Hej Lav, og velkommen til De Voksnes Rækker. Tænk sig, at du også kunne lade sig give sig og blive voksen. Tillykke med fødselsdagen, og held og lykke med det her nye job, du har haft et par måneder. Du gør det pisse godt. Vi ses. Kom. Vi skal lige sende en hilsen til Jesper. Hej Jesper! Godmorgen min ven! Jeg har lige stået op og tænker på dig altid i det her rum af lejligheden. Meget god. Sender dig de kærligste hilsner fra Djævleøen. Og håber på din aften bliver succesfuld med masser af god mad og drikkelse. Masser af drikkelse, Jesper, som sædvanligt. Jamen, jeg savner dig, min ven. Jasmine savner dig også. Sender dig også en hilsen herfra. Og vi glæder os til at sige dig her i Djævleøen. Og ja, så er der ikke mere. Kys og kram til min dejlige ven Jesper. Vi ses. Hej Jesper, du skal selvfølgelig også have en kæmpe fødselsdagshilsen fra os ude i Givskud. Vi er virkelig kede af, at vi ikke kan være der i aften, men vi skal nok komme ind og fejre din 30-års fødselsdag en anden dag. Stort tillykke Jesper. Hej. Og tillykke med fødselsdagen. Ja, tillykke. De er 56 år, man kan næsten ikke se det. Enig. Kun lidt grå hår. Det sagde jeg ikke. Men jeg laver holdtakken. Men ja, vi håber, at I får en fantastisk aften og en brav og en fest. Nytårsaften. Det kan næsten kun blive brav. Så der skal være lidt fyrværkeri. Og sådan lidt pik. Ja. Okay. Men ja, sådan noget, der hører med til en fest. Hvad du laver? Ikke nu. Laver bare effekter. Baggrundseffekter. Haha, forstod den. Baggrund. I må have en fantastisk aften. Ja, godt nytår. Jo. Hej chef. Jeg skulle kalde dig gamle dreng. Stort tillykke med de 30. Jeg håber, at du nyder dagen med din familie og dine rigtig gode venner. Det er skønt at følge med lidt på sidelinjen, hvordan du gør en forskel for rigtig mange mennesker, og hvordan karrieren den flyver afsted. Sådan skal det være. Endnu en gang stort tillykke på fødselsdagen, og oven i købet et godt nytår. Skål. Hej Jesper. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en fantastisk aften sammen med venner og de familie, der nu er der til at fejre det sammen med dig. Jeg er ked af, at jeg ikke selv kan være der til at fejre aftenen og dagen med dig. Men du er ikke helt glemt i mine tanker alligevel. Fordi du ved jo som sagt, du har jo altid haft en plads i mit hjerte og vil altid have det. Og derfor har jeg også sørget for, at der er plads til det herhjemme. Så nyd nu aften og have en rigtig god aften. Tillykke Jesper. Jeg håber, du får en god dag. Tak for den tid, du har gået på skolen. I dag er det Jespers fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hej Jesper. Tillykke med fødselsdagen. Jeg vil lige sende en lykkeønskning til dig. Og lige fortælle dig noget. Fordi jeg har det nemlig sådan, at vi har været rigtig gode venner, og du har været min bedste ven i rigtig mange år, der var mindre. Og så vi ikke hinanden i en lang periode, fordi vi nok gråd lidt fra hinanden eller et eller andet. Jeg gik i gang med alt muligt, og du var i gang med noget andet. Men så oprettede vi kontakten igen her, for nyligt egentlig, i år. Og det er jeg rigtig glad for, og det har været helt vildt hyggeligt at ses igen. Og vi kender jo hinanden så godt, at vi jo stadig er tilnærmelsesvis bedste venner.
Du betragtes i hvert fald som en bedste ven for mig. Og du vil altid være mit hjerte, og det er jeg rigtig glad for. Så jeg håber, at vi bliver ved med at holde kontakten. Selvom vi bor på... Du bor i Danmark, jeg bor i Djævleøen, på Djævleland. Men det er jeg sikker på, det skal vi nok. Og ja, jeg håber, vi snart ses. Og ja, du har altid en her, hvis du har brug for et eller andet en dag. Eller på et eller andet tidspunkt, kan du altid ringe. Så skal jeg ikke hjælpe med alt, hvad jeg kan. Og så kommer afslutningen. Ja, tak for i dag. Jeg har lidt jetlag, det er derfor. Lige kommet hjem fra Colombia. Men god fest, og god fødselsdag. Og tak for det nye år. Hej Jesper. Jeg vil gerne ønske dig rigtig hjertelig tillykke med din fødselsdag. Jeg håber, du får en rigtig god aften med alle dine venner og et rigtig godt nytår. Ha' det rigtig godt. Hej Jesper. Hadi Büş. Hej Jesper. Tillykke med fødselsdag. Det er قشنگ بشه. Tillykke med fødselsdag. Håber du har det godt. Håber du har det godt. Og vi savner dig. Savner dig. Hvornår kommer du? Kommer du? Og du må have en rigtig god aften, Jesper. Tillykke med fødselsdag. Tak for din invitation. We go hide away in daylight. We go undercover, wait up the sun. Got a secret side in play.